alle sammen, og velkommen til den her video. Det er virkelig lang tid siden, at jeg har siddet foran et kamera, og det er fordi, at de sidste videoer, som der har været her på kanalen, de har været nogen, som jeg har filmet for lang tid siden, som jeg bare lige redigeret. Og ja, så det er ret lang tid siden, og nu laver jeg en video igen. Allerførst vil jeg nok sige lidt undskyld for, at der er gået lidt over en uge, og det er måske ikke særlig meget, men alligevel jeg synes, det er ret meget. Forestil, at jeg ikke plejer, og at der ikke plejer at gå så lang tid, for at der kommer videoer. Det er jeg rigtig ked af. Det er simpelthen, jeg ved godt, det er der rigtig mange, der siger, men jeg har ikke rigtig haft så meget lyst til det, og jeg tænkte bare, jeg bliver aldrig en af dem, der ikke får lyst til det. Men ligesom jeg bare sådan har tænkt på, og det er dejligt bare lige at slappe af lidt, og ikke tænke på YouTube hele tiden og sådan noget. Og det er slet ikke fordi, jeg ikke gider YouTube eller noget, men altså, alle jer, som der er YouTuber eller noget, I ved nok godt, at man godt kan blive lidt træt nogle gange, og man bare lige har lyst til at lige holde en lille pause, og så skal man nok begynde igen. Og jeg vil prøve at se, om jeg kan begynde igen og blive lidt mere aktiv. Ja. Og jeg håber, det var lidt af en forklaring nok. Og ja, så håber jeg virkelig meget, at I vil kunne lide den her video. Så lad os egentlig bare sådan komme i gang til selv. Okay, allerførst vil jeg lige sige undskyld for min beklædning. Altså, jeg ved ikke, den er nok ikke så pæn, men jeg har fundet ud af den her om aftenen. I kan måske fornemme det med lyset. Jeg har bare lige en lampe bagved, så det kan godt være derfor. I dag, der var jeg sådan inde på YouTube, og så jeg sådan videoer. Og så kiggede jeg sådan ned i beskrivelsen om, hvis der var sådan nogle videoforslag til det. Og så så at der var et videoforslag, hvor der stod no brushes makeup challenge eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, jeg tror jeg kalder det no brushes makeup challenge eller sådan noget. Jeg ved det ikke lige helt endnu. Men i hvert fald, det gælder i hvert fald om, at man har alt muligt makeup, og så skal man lægge alt sammen med sine hænder. Man må ikke bruge nogen børste eller noget som helst. Man må kun bruge sine hænder. Til alt. Selvfølgelig, altså mascara, det er jo... Altså, jeg tænker, at jeg lader være med at tage mascara på, fordi at det kan man ikke undgå, ikke at bruge. Altså, det bruger man jo børste til, man kan. Men i hvert fald, så det vil så sige, at jeg skal både lægge øjenskygge med hænderne, highlighter med hænderne, BB cream med hænderne, concealer med hænderne, og så videre, og så videre, og så videre. Og ja, jeg tror faktisk, det bliver rigtig sjovt. Og så håber vi lige meget, at I vil nyde den her video, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Så tror jeg har alt. Ja, undskyld, jeg står lidt tæt på, men jeg skal lige få det på mit bord, og så går jeg lidt tilbage igen. Sådan der. Okay, nu tænker jeg egentlig bare, at jeg skal gå i gang, og det kan godt være, at jeg kommer sådan lidt tæt på kameraet. Altså ikke så tæt vel, men jeg kommer lidt tæt på kameraet, fordi at jeg var nødt til at tage tingene. Så ja, jeg tænker, at jeg skal nok... Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal starte med. Hvad skal jeg starte med? Så lige pandebold på, så jeg synes ikke, jeg skal sætte pande ud, når jeg ikke lige har lidt pandehår. Ja, jeg tænker, at vi starter med BB cream. Jeg tager lige min armer lidt op. Den her, og jeg har... Undskyld, det er min telefon, der får beskeder. Jeg har den her BB cream, som der er fra Garnier det er light clear, hvis I kan fornemme det. Ja, det sidder lidt skarpt. Men ja, så den tænker jeg egentlig bare at tage på, men det er jo faktisk ikke så sjovt, fordi den tager jeg jo faktisk med på det her, jeg gør det ikke. Nå. Jeg gør det altså lige alligevel. Det er faktisk lidt mørkt, må jeg godt nok sige. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men... Ej, det ved jeg ikke. Jeg kan fornemme det. Jeg tænker også, at hvis I gerne vil have en No Mirror Makeup Challenge, og så jeg som ikke lige forstår det eller ikke andet, jeg ved ikke, det kan godt være, jeg ikke forstår det, så er det, hvor jeg ikke må bruge et spejl, og så skal jeg lægge noget makeup. Det må jeg gerne sige nede i beskrivelsesboksen, hvis I gerne vil have det. Men i hvert fald, I skal i hvert fald bare skrive det, hvis I gerne vil have det. Så nu tænker jeg bare, at jeg blender det ud. Altså den person, som der sagde det, jeg ved ikke, jeg har aldrig set den challenge før. Så det kan godt være, at det er en person, der har fundet på, det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det tror bare lige noget, hun lige tænkte på, man kunne lave. Super. Og jeg har også valgt, at jeg skal tage en læbepomade på med hænderne. Så det vil så sige, at hvis jeg har den her læbepomade, så skal jeg sådan tage det på. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Det næste, jeg tager, det er min Wake Me Up Concealer fra Rimmel. Og det her, det er en 0C Ivory, hvis I kan fornemme det der. Så den tænker jeg egentlig bare, at jeg skal tage på. Og ja, jeg skal jo tage den på med hænderne.
Så jeg er nødt til at tage den fra svamp. Fordi jeg tænker, er det ikke også det, man skal? Og så tænker jeg også lige, at det putter jeg også lige på min urenheder og så videre. Ja. Så tror jeg, at det er sat de rigtige steder. Så tror jeg bare lige at blende det ud. Sådan. Super. Ja, okay. Det næste, jeg tænker, jeg skal tage på... Jeg ved faktisk ikke, hvad det næste skal være. Jeg tænker, at jeg tager øjenskik til sidst. Jeg ved godt, det er sådan lidt underligt formulering, eller hvad man siger. Men ja, jeg tænker, at jeg starter med at tage mine øjenbryn op, tror jeg i hvert fald, jeg skal. Og jeg tænker bare, at jeg tager en anden tilfældig brun farve, hvis der er det overhovedet. Ja, i min make-up-boks, så tror jeg måske, at der er. Det er ikke sikkert. Jeg undskyld, at de er ude af billeder. Jeg har den her Romella. Jeg ved ikke, om I kender Color Symphony. Det er en, som man køber på i lufthavnen. Altså i flyveren på et måde. Så tænker jeg, at... Hvad for en? Altså, der er faktisk ikke rigtig nogen brune. Der er kun sådan nogle med glitter i, faktisk. Så nu tager jeg simpelthen en tilfældig farve, og jeg tager den her. Den er alt for lyst til mine øjenbryn. Og der er faktisk lige tilfældigvis et spejl i. Så. Hold da fast, der er vildt meget glitter. Ej, jeg ligner, jeg ved ikke hvad jeg ved. Altså jeg synes godt nok ikke, det ser særlig godt ud. Okay, det næste jeg tager, det er puder, og det er sådan en hvid puder, så det vil sige en transparent puder, tror jeg, det man kalder det. Og der tænker jeg lige, at jeg lige sætter min concealer. Og der tager jeg mig nødt til at tage det på hånden. Og... Ej. Hold da fast, der kom... Ej, der er jo vildt meget glitter. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Ja, nu kommer der simpelthen meget glitter. Hold nu fast, det er godt nok grimt. Ja. Jeg ved godt, det ser vildt pænt ud. Hold nu op, det er grimt. Nu tager jeg highlighter på, og det er en fra e.l.f. Og det er en e.l.f. Baked Blush i Pinktastic. Lige sådan, som det skal være, men highlighter, det kører egentlig fint nok, fordi at... Altså, det kan man jo faktisk sagtens sætte med her. Og det bliver så også lidt lyserødt. Der er en BC Body Collection, en bronzing powder. Det glæder jeg mig faktisk til, fordi det tror jeg faktisk bliver godt. Nu prøver jeg lige. Ja, det skal lige blende lidt ud. Bare roligt. Okay, nu skal jeg lige blende ud. Altså bronzeren, det synes jeg er sådan like sådan okay forestille det mig med hænderne. Nu tager jeg min blush, og det bliver min W7 Candy Blush i Explosion, hvis I kan fornemme det der. Og den har jeg godt se nogle gange. Ja, så skal jeg glæde mig til at se, hvordan det går, fordi der kommer meget mere sådan på. Jeg er så vildt. Hold nu op, så er det grimt ud. Det er helt vildt. Jeg troede faktisk, at det kunne blive sådan okay. Jeg tænkte slet ikke, det var så svært. Det næste, vi går til, det er øjenskygge. Og det tænker jeg ikke, det bliver nok ikke så svært. Nu tænker jeg, at jeg er allerede lidt af en klovneansigt. Så nu tænker jeg at tage den her grønne farve, som der er den der. Og det er fra Wet n Wild paletten, hvis I var interesseret. Så nu tænker jeg egentlig bare, det putter jeg bare lige på. Mine fingre bare sådan helt glittergrøn. Det er faktisk en virkelig flot grøn farve, men det er aldrig noget, jeg sådan vil gå til hverdag på den måde med. På det. Ja. Nu tænker jeg bare, at vi lige tager lidt af det her grønne af på en serviet, så jeg kan gå videre til næste en, som der skal være i død herude, jeg ved ikke. Inner corner, jeg ved ikke, hvad man kalder det.
Og der tager jeg en mørkebrun farve. Eller, den er ikke sådan lidt mørkebrun, vel? Men det der er den der. Ja. Og så går vi videre til næste. Der må jeg sige, der gik det faktisk sådan okay. Og så tænker jeg, at vi tager den her lidt råhvide farve, kan man godt kalde det. Gullige hvide farve, og putter sådan som en highlight. Heroppe, som highlight under øjenbrynene. Ja, det er ikke så svært, tænker jeg. Ja. Det næste jeg skal gøre, det er at tage noget læbepommer på. Og ja, jeg tager den her vildt røde farve, og så tænker jeg bare, at vi må se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tænker ikke, det er jo ikke sådan så vildt svært. Man skal bare lige køre sådan her i. Det er ikke særlig hygiejnisk. Men den bliver mindre pigmenteret af det. Ja, at gøre det med hænderne. Jeg er vildt bange for, at den sådan knykker. Så tænker jeg, at det var jo lidt svær opgave, men jeg var bange for, at den knækkede. Jeg tænker, at det her, det var min nye look. Jeg synes, det er vildt flot. Ej, det bliver virkelig grædt. Jeg synes virkelig, det er ikke pænt. Mine kinder, de er vildt røde med den her blush, men ja. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den her video, og ja. Jeg håber, I kunne lide det her mega flotte look. Ja, og så synes jeg egentlig... Okay, nu sagde jeg ja alt for mange gange. Men ja. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den her video, og så husk at like, kommentere og abonnere, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej!